Det hjælper ikke særlig meget. Hey, Jakob, det er noget med, du har en vigtig besked til en masse mennesker. Ja, husk at betale. Husk at betale for Aalborg Open inden i morgen aften kl. 20, hvor stage 3 den starter. For ellers så ryger du af listen igen. Det hedder, specielt hvis du hedder Frederik. Der er 4 af dem, der hedder Frederik. Så, og hvornår er det? Det er søndag aften, stage 3 åbner, siger du? Søndag aften kl. 20. Ja, super. Så har, så har jeg nemlig lidt tid til at lave den her video. Tak. Vi ses. Ja, vejrudsigten for lørdag ser desværre lige så slem ud som i dag. Og det er små regner. Det bliver delt med træls at filme. Det bliver også træls at spille. Men sådan er det. Tilbage til Airbnb. Og chips deroppe på bordet, så skal man se. Nice. Ja, det skal man se på den her. Chips. Hva? Chips. Er du ikke politik? Ja, det hedder også. Lige indtil man rent faktisk finder ud af, at det smager Carl Johan. Så man vil sige, hey, Vincent, kan du ikke lige læse lidt op af din opgave der? Selvom der er mange definitioner, er der efterhånden, smart man. Two for two. Okay, this is it. Som sagt. It's a party out there. On Maverick. Har du mistet den i skibild? Jeg mistede den i eller den er mistet i Esbjerg, men ikke mig. Okay, fordi jeg skulle mene, jeg fandt en, der lignede sådan en first run orange Maverick i skibild til Fairway Cup. Og den person var på Bornholm på det tidspunkt. Den lå i en af taskerne derovre. Så. Nå. Ja. Oh! Black Ace på 8. Oh. Okay, den kom tilbage igen. Men den ligger helt op. Men den ligger op på toppen? Ja, lige ud derop. Ja. Okay. Det havde jeg ikke lige troet. Altså. Ups.
det går den hele vejen over. Det er aldrig lige. Kan du se den selv på den anden side? Nej! Jeg har hele vejen. Lige før. Nå, den der. Nå, fandme. Fest. Jeg lavede nok dagens dårligste kæft. Ja, men. Hvad?